Det er dyrere at opvarme hus og lejlighed i de kolde måneder, men du kan spare en del penge ved at følge nogle ret simple råd. 1 grad lyder ikke af meget, men hvis du sænker temperaturen bare en enkelt grad i hele huset, så sparer du faktisk ca. 5% på varmeregningen. Så overvej temperaturen i din rum og tag eventuelt en varm trøje på. Det sparer dig mange penge på et år. Af hensyn til fugt, så skal temperaturen dog ikke under 18 grader. Hvis du styrer rumtemperaturen med termostater, så indstil dem gerne ens. På den måde modarbejder termostater med forskellige indstillinger ikke hinanden. Og det er en god idé at lukke døren mellem de rum, hvor du ønsker forskellige temperaturer. Det kunne for eksempel være et lidt lunere badeværelse. Træk gardiner og persienner for om aftenen og natten for at forhindre varmetab gennem vinduerne. Og træk dem fra igen om dagen for at få lys og varme ind i din rum. Det er en god idé at få et serviceeftersyn af din varmekilde, uanset om det er for eksempel varmepumpe, gas eller oliefyr. Regelmæssige eftersyn sørger for, at det hele kører som det skal, og det sparer dig for en del penge i længden. Det er rart med varme bade, og mange gode idéer opstår også under bruseren. En af de idéer, det kunne være at forkorte dit varme bad med nogle minutter. Det ender nemlig med en stor besparelse hen over et år.